Danskerne er vilde med at handle på nettet. Og favoritbutikkerne er dem, der tilbyder fleksibel levering og gør det nemt at returnere fejlkøb. Er du en af dem? Hos Post Danmark har vi services, der matcher dine kunders behov. Det kan du høre mere om her. Nogle kunder vil gerne spare lidt ved selv at hente deres varer. Og med vores mange posthuse, postbutikker og døgnposten er det nemt at vælge et sted på hjemvejen. Vi giver besked, når varen er der, så ingen går forgæves. Har din kunde brug for at kunne hente sin pakke i nærheden af sit arbejde eller hjem efter lukketid, så er døgnposten et bekvemt valg. Mange køb på nettet bliver stadig leveret direkte til døren. Det er nemt og bekvemt. Især hvis kunden er tilmeldt modtagerflex. For så kan vi stille varen i garagen eller i skuret efter aftale med modtageren. Sådan. Din kunde fandt den leveringsform, der passer hende. Men hvad nu, hvis skoene er for små, konen ikke kan lide blenderen, eller teenageren selv har købt en mobil? Ved at tilbyde vores returvareflow, giver du dine kunder ro i maven. Så snart varen er på vej til kunden, kan den følges på Track and Trace. Vi elsker e-handel og vil gerne styrke din forretning. Derfor leverer vi dine varer til netop den pris og på den måde, der giver dig tilfredse kunder. Ring til os på 70 11 12 30 eller kig ind på postdanmark.dk/e-handel. Post Danmark. Levering på kundens præmisser.